Godt mål, hvor han næsten dribler fra egen banehalvdel af, jo. Kristoffer Markusen lige før, han kan lave en lække aflevering til Schaller. Dum. Der er lige i øjeblik spiller på Brøndby Stadion mod Brøndby. Og så har de tre point ned til OB og Sønderjyske. Alle tre hold har bedre målscorer end Horsens. Det er altså det, der kan gå ind og nive dem lidt bagi, hvis det skal. Han kunne lidt landsholdet, og som tænkt, så selvfølgelig er han ikke uerfaren. Men det er bare forskel på at træde op på den rigtige scene med den fysik, der er hos spillerne her. Og så stå med et U19-hold, eller et U19-landshold for den sags skyld, så er det næsten lutter unge mennesker, der sidder derude, der skal. Vi har med en Ojo og en Jeppe Kager, men derudover, så er det altså unge mennesker. Så er det ikke, fordi der er så meget erfarenhed. Oj, og så blev det lige lidt for meget for Peter Nyman. Gustav Markusen tager over. Mervyn George mangler lidt opbakning. Dækker bold. Rigtig fornuftigt her, Mervyn George. Han er jo brølstærk. Og også ganske god på fødderne. Ja, men vi ser også en Delfin Chimpe, som er opmærksom på ham. Og det en samspil mellem Markusen og Schaller. Mervyn George igen bruger han sin fysik. Vil gerne have et tidligere løb fra Forskov. Kan ikke rigtig slippe af med Delfin Chimpe. Nej, han har haft den overfrak på. Schaller. Lidt for lang træk. Ind til Mervyn George. George, han plejer at være livsfarlig her. Schaller, der bliver færdig på straffespark. Straffespark til Lyngby. Alexander Lund rundt med en sejr her, rent mentalt i hvert fald. Mellem FC København og Nordsjælland, kampen om den her tredjeplads. Europa Cup med tredjeplads, så det er lidt af en streg regning for Julemand & Company. Endnu et element, der skal debattere. Det virker som om, at Horsens ikke helt har været afstemt, hvem det er, der går op, og hvem det er, der dækker af. Overvej at sparke på kassen der, i stedet for at spille den bredt. Synes jeg, det er Mukhtar, der kan komme ind og udfordre Mukhtar. Og det er lidt for nemt at se, hvad vej han ville. Den til Fisker altid. Undervejs, det er god bold, den der til Hardy Mukhtar. Mukhtar til Pukki. Det bliver for langt at trække det der, men ellers et fint angreb igen af Brøndby. Jeg skal stå og blomstre 20 minutter uden at se bolden. Det har jeg gjort andre gange, selvom jeg tog. Der er frisparks på ryggen af Delfin Chimpe. På 8. Ej, der er tæt trafik der, må vi sige. Det er der bestemt. Ja, det er Mukhtar. Mukhtar måske, men mulighed ligger den ud til venstre. Afslutning, og det er godt. Var det Nyman, det tror jeg, det var. Og det er Mukhtar. Det er et godt løb af Mukhtar, der holder presset igen centralt. Udmærket der, så er det Mukhtar igen for hjælp af Pukki, og de kan ikke få den væk. De kan ikke få den ud af farzonen. Gigantisk klogspil dernede foran Jordanes mål. Så også godt, at der stadigvæk er noget at arbejde med. Hjørnespark til Brøndby. Sig forbi. Ja, men det er enestående forsvarsspil af Kasper P. Har luret, hvad Finn Bogersen vil. Spil i sand nogle gange, kan man se, bolden ligger fast i sneen. Pol bliver overtrumfet af Chimpe. Bjarke Jacobsen leder efter spil. Matchen nu. Flere slagsmål formentlig. Og en af de her dødbolde, som Horsens kan afgøre slaget på, det ved han. Det har de gjort mange gange før i sæsonen. Pol får et indkast, han har været. Så er det Pol. Chimpe hænger.
hængende på sig. Poul går forbi, Jannik Poul. Ja, det er en god aktion. Ja, aggressiv forsvarsspil, ikke? Fremragende Schimpe. Har syltet ham lidt med afleveringsmulighederne. Gianfranco Elman tager over. Hård takling, som giver frispark. Schimpe. I efteråret. Nu får han så chancen igen. Schimpe kommer imellem. Det er sjældent, man scorer flat midt i et mål på straffespark. Specielt hvis målmanden, man står overfor, er så høj, at han kan dække halvdelen af målet ved bare at lægge sig ned. Det er også nogle svære situationer at skulle... Svært for Hansen at droppe den videre til Nyby. Der var det tæt på. Han har bare ikke scoret siden kampen mod Helsingør tilbage i september. Der blev Glenn Ridersholms sidste som AGF-træner. Der lavede han både den scoring og den assist. Der er så mange andre faktorer, der spiller ind. Men der er altså mange. En lille smule kvalitet i Horsens forsøg på gennembrud. Ja, det har de. De er ikke lykkes med det her med at spille bolden op på Sapsborg. Ja, Nicolas. Vi har løbet rundt her i Helsingør, bare lige for god ordens skyld. Schimpe igen i problemer. Ja. Jørgen Dagbjerg Burkhardts fløjte forbliver tavs i situationen her. Inden for 13 minutter. Jeg tror ikke, Bo Henningsen han er særlig tilfreds med. Det er også en af de her ting. Men når du spiller en god kamp, og du bliver fungeret med pasningsspil i den kamp, altså tror man... Der er det Schimpe, der har trukket sig tilbage og føler, at de er med i det her opgave igen. Startede så fint. Havde så en god lang periode i midten af halvlejen. Primært stød på Horsens. At der var nogle spillere på det her Horsens hold, der er så fysisk overlegne. Der er ikke noget at gøre. Godt, vi har en mand med erfaring til at udlægge teksten i den henseende for os. Mit niveau rækker ikke til mere end sig. Og
spille den ud over siden, og holder den i live. Nej, det var et skidt indlæg for Kortegaard, for ellers fint, bliver fint sat op af Jonas Boring, men der så skal han simpelthen bare sørge for at få en god refleksredning. Det er så en lidt gratis mulighed, så godt vi kan sige. De bør jo ikke kunne blive farlige på de her situationer, Helsingør. Nej. Vi nærmer os de sidste 10 minutter af Alka Superliga opgøret mellem Helsingør og Horsens. Så videre, så er Delfin Kjempe kommet i vejen for tilpas meget til, at det... Heddingen. Ret på keeper, så... En bra chance. 4 mot 4, nå Kosa kliver frem og tar med seg Elba ut til venstre. Tobias. Elba der, alene med keeper nå. Elba, den skal... Han chipper den! Nei, den har ikke vært inne den. Det var litt Firmino-chip, men det var en... Dodd kan få uttelling før... Før PC. Hadde vel vært for tett med en oddscoring. Så ser vi det er litt holding ut på der, og det ser din gode venn, Jorge. Gleditsch til Tobias Lauritsen. Legger igjen til Kosa. Bra gjennom til Gleditsch, som ikke kommer seg forbi til Simbe i midtforsvaret til Horsen. Går inn i banen, slipper beina på Rikuriski som brytes av Delfin Tsimbe. Frisk. Og manes fram i høyt press av Dag Eilif Fagmo. God jobb av Horsens mann der som redda på streken i første omgang. Der finner Joshua i mellomrommet, slår opp på Tobias Lauritsen. Han bæres omtrent vekk av Delfin Tsimbe. Så bryter Steffen.